Hej, velkommen til Simple One. Denne gang har jeg fat i et Anatolian 19 tommer crash fra deres BC Worship serie. Den serie, som også en rent visuel, skiller sig lidt ud fra mange af de andre, ved at være en relativt tynd serie med nogle relativt store klokker, som ikke er ret høje. Udrejet eller ubehandlede klokker i det hele taget. Det er både på og oversiden. Undersiden er drejet ned sådan meget traditionelt, og så oversiden så brilliant finish. Så det er sådan lidt et blandingsprodukt, kan man sige. Men med et ret fedt udfald, og det er nogle bækner, som har... man kan godt sige, de er overrasket lidt, for de har et radikalt anderledes lyd end de andre bækner i Anatolians serie. De er meget... de føles meget lette og tynde, og har sådan meget... ikke high pitch, men en lys klang, vil jeg sige. Frisk lys klang. Måske en bedre måde at udtale på. Lad os lige prøve at sætte den her over. Og tjekke lidt nærmere ud. Nu glemte jeg lige at se, om det her det vejer 1531 gram. Med serienummeret A01744. Det er jo det eksemplar, du får, hvis du køber det her. Altså, det er jo et 19-tommer med noget storhed i sin klang, synes jeg. Og det er også muligt at få det i svingninger med fingrene. Altså, det er på den måde et nemt bækken at få til at spille. Et crashback med et godt impact, altså et godt hvad hedder sådan noget, anslag. Altså når man rammer det, giver det et godt smak, og så klinger det sådan medium lang tid, vil jeg sige. Det er ikke sådan et med et mega lang efterslæb, men det er heller ikke sådan et super kort, så det er lidt sådan en dejlig medium længde crash med en god fyldig klang i. Jeg ruller en demo af det her eksemplar, som du kan købe på Simple One.